Små søde kaniner. Det er ikke kæledyr. Det er mad. Det er en, der hedder Jakobs skyld. Det var ham, der fik mig lukket ind i et. I sådan en diktativbord. Og de der små søde kaniner. Gør op med din fortid, Finn. Det kræver gode nerver ved detektiv. Jamen, så tror jeg, det er lige noget for mig, fordi nogle gange har jeg været lige ved at blive bange. Og så blev jeg det ikke alligevel. Finn har jo været lige på grænsen til... På grænsen til at komme ud noget snavs. Hvad skal man egentlig kunne som detektiv? Man skal først og fremmest kunne ryge. Jeg ryger ikke. Så er det da ikke for tidligt, du får startet. Prøv at lade en hænge lidt mere. Ligesom Bogart. Lidt længere ned. Lidt længere ned. Stop. Det er fint, der du. Det er fra Jacobs detektivbyrå. Og Fitz. Se lige her. Prøv at tage den. Baba. Bare snop den. Det gælder om at have reflekserne i orden. De ben der, de er simpelthen. De er som skabt til en lårmikrofon. Tak skal du have, Jacob. Det er farligt.